efter mig. Morfar! Politiet er efter mig. Morfar, jeg har dræbt en. Morfar, vores nabo er død. Morfar er til drengen. Nej! Lav sjov, jeg er kunstner. Jeg er kunstner. Morfar, jeg blev voldtaget. Er der nogen, der gider voldtage dig? Morfar, jeg er en dreng. Ja, det er rent nok. Morfar, jeg er voldtaget nabos søn. Igen! Igen! Morfar, rolig. Igen! Rolig, hvad er det, kunstner? Hvad? Charles, han spiser dig også. Gå! Hvad du vil? Han kigger på mig og blinker. Smil. Tror du selv på det? Jeg tror, han kigger på hunden, ikke dig. Har du set det selv? Hassan! Det er stoppet Battlefield! Battlefield? Det er din skyld. Det er din skyld. Er det okay? Ej, jeg har ondt i hjertet. Ring til ham der. Ikke bumsen. Hvor hedder han? Ali. Min søn. Ring til ham. Slap af! Hold kæft, jeg er med. Ali! Det er Hassan, han er ved at dø. Han har ondt i hjertet. Jeg ved ikke. Skynd dig. Hey! Ej. Jeg er ved at dø. Stå mig. Jeg tror, jeg skal dø nu. Hold din kæft. Sig til hende der heksen, hun skal holde sin kæft. Hold kæft. Ja, Hold kæft. hvad vil du sige for? Jeg vil fortælle jer. Jeg skal passe godt på hende der heksen. Ja. Hun må aldrig røre sin kost. Ja, ikke os? Det er sådan. Ja, Ikke kost. Ikke ost. Ikke ost. Kost. Lad ham snakke, ja, far. Hun er... Far! Hey! Hendes lød ødelægger mit øre. Ja, just me. Tjek. Okay. Papagøj. Nej, far. Jeg har nogle penge. Du... Jeg vil Devil Run! Hun har enten har hun ikke noget jern, eller så har hun ikke noget Mor, jern. har du ikke en jern? Nej, hun har metal. Giv mig Devil Run. Ja, okay. Hvad? Fortæl os noget sjovt. Et eller andet fra din barndom. Min barndom. Jeg kan huske, da jeg var mindre. Min far, han slog mig med... Altid. Men hvad? Hvad var det der? Er det min eller dit far? Var det overhovedet, mor? Nej. Hun ved det ikke, hun var... Du var ikke engang født dengang. Hun var faktisk kommet dengang. Ja. Dengang min far, han slog mig med alt. Med sko. Så jeg bestod skolen. Jeg går på universitet. Har du husket at slukke ting? Slå hende. Ej, pas på min... Lad mig fortælle dig, min søn. Ja. Jeg gik på universitet. Jeg var den første i Danmark, der blev student. Okay, Ej, hold nu kæft! Fucking næsen, mor. Min mor, hun var den sidste, der bestod eksamen på VUC. Hør hende? Det der, hun gjorde det der, hun blev smidt ud af eksamen. Ja. Min søn, lad mig fortælle. Ja. Jeg var den første, der bestod eksamen. Ja. Må jeg snakke eller ryge? Jo, du må gøre, hvad du vil. Du skal holde din kæft. Så, da jeg blev lidt ældre, jeg så hende, din mor. Hun var sådan en lille... Sådan en lille lort. Jeg tog hende. Ja, du slår mig nu. Før, da jeg var stærk mand, hun slog mig aldrig. Aisha. Du må ikke dø. Aisha. Hvad? Snak. Hent vand til mig. Gå, vand? Hent vand. Ikke slå mig. Okay, mor. Ikke slå. Okay. Hammer du okay? Jeg henter vand til dig. Hun drømmer. Okay. Far. Min søn. Ja. Jeg skal fortælle dig noget. Hvad? Jeg har gemt penge til dig. Penge. Til dig. Ja. Vil du få penge? Ja. Jeg skal stikke af for hende heksen. Det gør det. Du skal ikke være bekymret for hende.
hun har sin kost, hun flyver rundt. Ja. Hvor er det genkendt? Far! Hey! Ja. Jeg fik den den! Der var... jeg fandt solsikkeolie. Se, hun vil dræbe mig. Men, er jeg en bil, du vil sætte olie i? Rigtig, jeg giver dig olie dig, din... Ikke nu! hjerte begynder at dreje rundt som motor. Motor? Slap af, ikke snak. Slap af. Bare ikke det. Hey! Hey! Ja, jeg kan fast hjælpe. Jeg har ikke børstet tænder, men jeg laver fast hjælpe. Jeg er liv! Jeg er liv! Om lidt, når jeg falder, så er jeg død. Det vil sige, jeg er ikke besvimet. Du kan ikke falde, du ligger på jorden. Ej, se! Efter VUC, hun spiller klog. Ja, det er okay. Når jeg dør, Ja. hendes mund skal ikke røre min mund. Nej, det er okay. Hun er ligesom en slang. Hvad? Hvorfor? Hvad mener du fra? Har du aldrig spillet Snake før? Det er ikke fra. Har du aldrig haft en Nokia før? Jo. Er det derfor, du har vuller i ansigtet? Hvor er Temple Run? Temple Run. Den billeder rundt. Med iPhone. Min søn, kom tæt på. Gå lidt væk, gå lidt væk! Når jeg dør, Ja. åbn den her. Hæld det på hende. Tænd ild. Please, min søn. Du redder hele verden. Okay. Hele verden. Okay. Lad mig tage den her og Ja. give den den. Jeg dør nu. Hey! Wow! Far. Du glemte at give mig penge. Hvad er din bankkontokode? Ja, der kommer vi lov til, mor. Kommer vi lov til. Nej, jeg skal lave mad. Jeg skal lave ordentlig mad. Stor mad. Skal vi smide noget på skraldespanden? Bare lad ham ligge. Esther, jeg er død. I skal bære mig og begrave mig. Jeg tror, at de... zombie. Zombie. Hey, Du ligner en zombie. jeg tager ham nu. Hvor mange liv har han? Hvordan skal jeg tage ham? Hvordan? Ja. Kom. Jeg tager ham her.